Det at være ambitiøs for mig, synes jeg, går lidt på tværs af forskellige ting i dit liv. Så du kan være ambitiøs omkring dit arbejde, men fuldstændig håbløs i forhold til din familie, eller dine venner, eller dine andre interesser i livet. Så jeg synes godt, du må sådan oppe dig lidt, uanset hvilket segment af dit liv, du kigger på. Du kan vende rundt og sige, hvis du er smadret god på dit job, men din familie sejler, så synes jeg ikke, den ambition kan bruges til noget. Så jeg synes, du skal sådan hæve dig, hvor du nu kan, og så godt du overhovedet kan, på tværs af dine livsinteresser. Det er klart, at hver af de tre ting, hvis du tager din fritid, din familie og dit arbejde, kommer med en pris, hvis du bliver smadret god til det ene, så vil der være noget af det andet, det går lidt ud over. Så du skal måske kigge over lidt større tidsperspektiv på det, end at kigge på det måned for måned. Et af de vigtige ting, det er at sørge for, at dit arbejde ikke er en belastning. At hvis du sørger for at have noget, du brænder for, så er det jo ikke så belastende for dig at skulle bruge 3 timer mere en eller anden dag på det, fordi du synes, det er fedt. Og hvis du organiserer din familie, sådan, så du ikke har dårlig samvittighed over at være 3 timer længere på kontoret. Det kan for eksempel være, at din partner har et andet type liv, hvor man ikke også skal arbejde 70 timer om ugen. Så får du måske alligevel en eller anden balance ind. Og så kan du fravælge nogle fritidsaktiviteter i forhold til at sørge for, at de to store piller i dit liv, din karriere og din familie, de fungerer.